Jeg kan slet ikke være i det. Altså, jeg har lyst nu. Jeg skal ikke være sådan her resten af mit liv. Det er fucking svært. Jeg hedder Maria, og jeg har været afhængig af nikotin i 10 år, og nu skal jeg prøve at stoppe med at tage snus i 7 dage. Grunden til, at jeg gerne vil stoppe med at tage snus nu, er, at jeg føler, at det har taget overhånd over min hverdag og mit liv. Jeg bruger snus fra, jeg står op til at gå i seng, hvis jeg kan holde den til det kun efter måltiderne. Så er det cirka 5 eller 6 om dagen, men det er lidt svært. Jeg tager det efter jeg har spist, så tager jeg en dobbeltdosis, inden jeg går i seng. Og jeg tror, det bliver mega svært at skulle komme ud af den her rutine. Altså grunden til, at det kan være så svært at stoppe, det er jo netop fordi, man ikke er bevidst omkring, hvor psykisk afhængig man egentlig er, og hvor meget ens hverdag er bygget op omkring hele tiden at få det her nikotin. Det er ved at være sengetid dagen før snusstop dag nummer 1. Jeg er ret fortrøstningsfuld, men jeg kan også mærke, at det mentale overskud er lidt lavt. Jeg har lige taget min allersidste snus i. Jeg kan mærke, at jeg har lyst til at tage en snus, som jeg plejer. Jeg kan mærke, at det er sådan her noget. Og lidt i maven, og sådan lidt sådan en hungren efter et eller andet. Snus for mig er det, jeg ser frem til som små afbræk i løbet af dagen. Jeg får den her fornemmelse af at være høj. Det føles som en orgasme op i hovedet. Okay. Er det for meget at sige? Nej, det må du gerne sige. Jeg har virkelig spist mange ting. Jeg har ikke taget en eneste snus i dag. Jeg har røget en cigaret. Men hold nu kæft, hvor er det hårdt. Jeg bruger så meget energi på at tænke over det. Den her afhængighed, den er kun bygget op omkring to ting. Og det er, enten så bruger vi snusen til forøgelse og fornøjelse efter maden. Det er det sociale, det er når der er lidt alkohol på spil, eller når man lige er sammen med nogle andre, der tager. Eller så bruger vi det til at flygte fra noget, vi ikke bryder os om at være i. Det var meningen, at jeg skulle være i skole, men det kan jeg simpelthen ikke overskue. Jeg tænker, at jeg tager en enkelt snus, fordi jeg har virkelig brug for at slappe af nu, så jeg kan få ordnet de ting, jeg skal ordne, og det har jeg det okay med. Det, der er fantastisk faktisk med nikotinen, det er, at når du stopper, så går der kun 3 dage, så al nikotin ud af din krop. 3 dage? Jeg kan ikke mærke, at jeg har det bedre. Altså, jeg kan mærke, at jeg får det dårligere og dårligere. Det er ikke særlig sjovt. Jeg kunne godt. Jeg vil gerne have det. Jeg vil gerne have nikotin. Og ifølge Jan Karina burde al nikotinreceptorerne ligesom være lukket nu, så jeg forstår det ikke rigtigt. Altså har det ikke godt. Så der vil være de første 3 dage, vil du opleve nogle abstinenser. Men det er katastrofetankerne, vi får om, at nu kan jeg ikke få det. Det er det, der er den helt store synder i det. Så man skal have rigtig meget styr på, egentlig også den mentale afhængighed. Jeg har talt med Anne Karina i dag, og det var rigtig godt. At jeg vil virkelig anbefale folk, at hvis de skal stoppe, altså skal de måske bruge en form for coach eller terapeut. Jeg gad rigtig godt at kunne sige, at jeg har været nikotinfri en måned. Skal i hvert fald op på dag 7. Nu fuldført eksperimentet om ikke at tage snus eller andre nikotinprodukter i 7 dage. Da vi startede eksperimentet, der røg jeg en cigaret på første dagen, inden jeg skulle i seng. Dagen efter, der var jeg mega presset, og så faldt jeg i og tog 3 snus. Derefter så gik det rigtig godt, og så røg jeg 1 cigaret, inden jeg gik i seng, og det var sidste gang, at jeg fik nikotin. Og jeg har lavet en aftale med mig selv om aldrig at tage snus igen. Hvis du overvejer at stoppe med nikotin, så tror jeg, det er rigtig vigtigt at sætte dig ind i, hvad der sker med din hjerne og med dig, så du er forberedt på det. Ha' minimum 1 person, som du går til, lige så snart det er bare en lille bitte smule svært. For ellers er det meget nemt at falde i.